Skriver jeg det ned? De spørger, hvor det i virkeligheden har taget mig hen af. Og så må jeg jo gentage, det har været svært for mig sådan at være i selskab med dæmonen i mit hoved, men hey, hvor blev den af? Nu har jeg et kendskab til en fløjtende fis her på kloden. Jeg følger det, der banker bedst med til fodsput. Måske tager jeg læse i en bog, nå det næste stadie og udvikle mit sprog. Jeg savner den der evne, måske værd at nævne. De 5 minutter om min skal er næsten ved at drevne. Jeg går helt i spåner, finder på noget andet. I gang i noget tredje før maskinen den er landet, og jeg sender kviksandet. Sluger mine ben, så jeg klamrer mig til fast grund, før det er for sent. Og jeg må tage mig sammen for at holde sammen, når jeg triller tommelfinger foran venteværelse ud i midtergangen, ha. Så hvorfor vil de have mig til at tænke ligesom dem? Jeg kan da godt bruge mig selv. Jeg har min måde, du har din råd, men hvad skal jeg egentlig bruge dem til? Så hvorfor vil de have mig til at tænke som dem? Jeg kan da godt bruge mig selv. Jeg har min måde, du har din råd, ha. Yeah, i dag hiver jeg det ud. De undrer sig lidt over, hvor det i grunden går hen. Bider sig, når alle muskler spænder, og jeg må svare dem på farten, for jeg har lidt travlt med at gribe mine tanker, mens jeg har dem. Burde tage og regne lidt på tallene, så jeg kan få det tømt, inden tanken giver mig kvalm. Og jeg pakker mine kufferter, jeg pakker tasker. Tiden den står stille, mens jeg går, for jeg knasker. Yeah, men det er et stykke af pap, der er krydder til usmagelighed. Jeg tykker min straf, det her pis vil ikke beskytte mig i længden. Jeg snotter til min skæbne og løster mig fra længden, løfter mig fra bænken og vader mod gader, jeg ikke har smadret. Og intet er foræret, intet er foræret. Så hvorfor vil de have mig til at tænke ligesom dem? Jeg kan da godt bruge mig selv. Jeg har min måde, du har din råd, men hvad skal jeg egentlig bruge dem til? Så hvorfor vil de have mig til at tænke som dem? Jeg kan da godt bruge mig selv. Jeg har min måde, du har din råd, men hvad skal jeg egentlig bruge dem til?